Hej og velkommen til. Det er dag torsdag, og vi kører stærkt på dag 3 i Rom. Og vi starter vloggen ud lidt sent i dag. Klokken den er 11:45 eller sådan noget. Og vi er på vej til Colosseum. Ja, det eneste vi skal lave i dag, det er at gå ned til Colosseum og se det. Så vi køber nogle billetter derind til. Så følg med. Så har vi lige været inde i Colosseum, og seriøst, det var så flot at bare høre historien om, hvad Colosseum blev brugt til gammelt eller oprindeligt. Og så står vi her med det i baggrunden. Altså dem, der ikke har været i Rom, men måske skal til Rom, så er Colosseum også et must. Så står vi på sådan en lille forhøjning af en art. Udsigt over det hele. Så velkommen tilbage. Vi er lige kommet hjem fra dagens udflugt, som gik til Colosseum. Og som man kan se, har jeg nok fået lidt sol. Det var sådan i går, da vi skulle til Peterskirken. Der fik jeg lidt sol i nakken. Og der var min mor i morges, og jeg behøvede ikke solcreme i dag, vel? Og så var jeg sådan, maybe I needed a bit sunscreen. Så nu tror jeg bare klokken omkring 7 om aftenen. Vi spiste lidt sent frokost, sådan tidlig aftensmad. Så jeg tror bare, vi skal slappe af nu på hotellet og... ja, se noget fjernsyn og sådan ting. Så vi ses bare i morgen, hvor der er endnu flere spændende planer. Bye bye! Så, vi er lige ankommet til Forum Romanum. Og har næsten 40 grader varmt, så det er helt vildt hot. Og Forum Romanum, det var et sted i gamle dage, hvor alle ligesom kunne komme i forhold til Palatinerhøjen, som vi skal over se bagefter. Det var mere kun for de rige mennesker. Eller de velhavende, ikke? I thought that I'd been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. Drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Hej og velkommen til. I dag er det lørdag den 31. august.
Og det er den sidste hele dag, vi har her i Rom. Vi rejser hjem i morgen søndag. Og i går der fik jeg ikke rigtig filmet sådan der mega meget. Vi var bare ude ved Forum Romanum, som er sådan en rigtig gammel bydel-agtig. Hvor alle de kunne komme ind og være der. Så der fik jeg ikke rigtig filmet så meget, men det var rigtig, rigtig flot. Det er ikke noget specielt, men det var da meget fedt at se. Så i dag, der skal vi til Parthenon. Og tænker, at vi går forbi Trevifontænen igen måske. Og så tænker jeg, at vi skal shoppe lidt. Jeg har kigget på en meget flot taske i går, som jeg nok køber i dag. Så følg med. Vi er nu ankommet til Parthenon og står på den her lille store plads, der ligger foran. Og der kan jeg bare anbefale, at man går ind og spiser på nogle af de restauranter, der ligger her. Man betaler selvfølgelig også for, at det ligger så godt, eller lige ud til Parthenon. Men det er i hvert fald det værd. Og så ser man Parthenon her. Og det er en gammel kirke, hvor der er sådan et kæmpe hul inde i midten, oppe i taget. Og så er der den her søde lille plads med et springvand herover. Og så en masse spisesteder rundt omkring. As I lay me down to sleep, I hear her speak to me. Hello, Mari, how you doing? I think the storm and out of rain, the clouds are moving. I know you're happy, 'cause I can see it. So tell the voice inside your head to believe it. I talked to God about you, he said he sent you an angel. And look at all that he gave you. Sidder lige nu inde i Parthenon foran, der er sådan alter-agtigt. Som er her. Og her kan I også se det hul i toppen, jeg snakkede om før. Så det, jeg kan huske sidste gang, for mange år siden, da vi var hernede, der den ene dag, der regnede det. Og der kom der så kun regn ned, og så var der sådan helt plet på jorden, hvor der var vådt. Det var meget sjovt. Look at all that he gave you. Yes, for one and you got two. You know I never left you, 'cause every road that leads to heaven's right beside you. So I can say hello, my only one. Just like the morning sun, you keep on rising till the sky knows your name. Så vi går lige nu ind i sådan et center, der hedder La Renaissance, something like that, hvor de har sådan alle mulige mærkevarer, som Gucci, Louis Vuitton, Dior, alt muligt. Og lige nu, der står vi og skal ind i en meget speciel butik, vi også var inde i går, hvor jeg kiggede lidt på en taske, så I kan lige se, hvilken butik det er. Det er nu et par timer siden, jeg sidst har opdateret, og vi var egentlig bare ude at shoppe. Og så tog vi hjem på hotellet, bare lige at slappe lidt af. Og klokken den er nu omkring 7, og vi er på vej ud og finde et sted at spise. Og nyde vores sidste aften i Rom. Jeg tænkte, at vi skulle have noget lækker italiensk pizza, hvis vi kan finde et sted. Så jeg opdaterer bare senere. Vi har nu fundet en lille restaurant, ikke så langt fra vores hotel. Ja. Vi har bare fået en klassisk pizza. Med tomat, ost og skinke. Lille hyggeligt det her. Så er vi... Velkommen til. I dag er det søndag den 1. september, og det er vores sidste dag i Rom.
Og klokken den er 11 cirka. Vi skal til at tjekke ud af hotellet. Og så kan vi lade vores ting stå her på hotelværelset, og så kommer vi tilbage ved 7-tiden, hvor vi bliver hentet af vores chauffør. Så vi tænker bare at tage lidt ud og bare gå lidt rundt i området og få set det sidste. Så vi ses. Thank you.